Ja, så sidder vi her i bussen. Her er busser. Jakob han sidder ved roret og er ved at føre sig ned til Vejle, og så skal vi videre ned til Tyskland og til Paris, Normandiet. Ja. Ja, glæder jeg. Meget. Rigtig meget. Men I kender jo programmet. Er der noget sådan særligt, I glæder jer til? Jeg glæder mig til at se Eiffeltårnet. Mhm. Ja. Ja. Mega meget. Har du været i Paris før? Nej, nej, nej. Jeg, det er første gang, ja. Simpelthen. Hvad med dig, Smed? Jeg glæder mig bare til det hele. Til det hele? Det var godt. Der er jo gået sådan nogle ting forud for turen. Hov. Ja, vi er klar igen. Der er gået nogle ting forud for turen. Ja. Vi har blandt andet planlagt, hvad vi skulle sige til noget. Ja, hvad skal du fortælle om, Jacob? Jeg skal fortælle om maleri. Om hvad for noget? Om et maleri. Om maleri, ja. Ja. Jeg skal fortælle om Notre Dame. Hvad er det for et maleri? Brylluppet i Nå, spændende. Nej, jeg skal ikke fortælle. Jeg skal fortælle om lov, et eller andet Louvre. Louvre? Ja, ja. Ja, der var den. Nå, vi ser frem til en god tur. Det er det. Ja, ja det er godt. Ja. Tak for det. Du har lige været på Hotel Ibis. Ja. Ja, her fra mandag til tirsdag. Mm. Hvordan var det? Det var godt. Ja. Der var godt mad. Der var god mad, ja. Ja. Hvad med værelset? Det var også fint. Ja. Lidt lille, men fint. Ja. Det var slet ikke lidt op. Hvem boede du sammen med? Diana og Rinke. Åh nej, de snorker, gør de ikke det? Nej, de larmer, men det går nok. Du kan godt sove for dem. Ja. Og det går til at leve med standarden, så? Ja, det var standarden. Ja.